Nej. Sådan, hvor var den grønne? Han var der. Klumpspil. Sådan. Sådan. Ham her. Han spiller ham her. Lige nøjagtigt her. Og lige da bolden er her, der holder ham der i trøjen. Så han falder. Og så René. Så dømmer vi direkte frispark. Ja. Og så vil jeg også udvise forsvarsspilleren. Vil du? Ja, det vil jeg. For? For at fratage en oplagtscoringsmål. Er det en oplagt scoringsmulighed? Det vil han kunne få, hvis han ville videre. Hvis han kunne videre. Ja, nu skal vi lige vurdere, om han ville kunne få en oplagt scoringsmulighed, eller om der i den situation er en oplagt scoringsmulighed. Ja, der er der ikke, men han vil nok kunne få det. Det er der ikke, siger du. Nej, det er der Det er du uenig med René i, at der skal gives der skal udvises en spiller så. Ej, jeg synes også, at han skal udvises. Jamen så frasorber han jo også en oplagt scoringsmulighed. Han skal ikke. Han skal advares for en beregnende holdesituation. En taktisk holdesituation. Okay. Hvad er det så her? Altså, hvad er så det her, hvis det ikke er en oplagt scoringsmulighed? Når vi vurderer en oplagtscoringsmål, skal vi jo blandt andet vurdere hans afstand til målet. Det er en af betingelserne. Hvad er afstanden til målet her? Ja, den er jo med halv banehandel, Okay, så måske... er afstanden til målet anderledes nu? Ja. Afstanden til målet er ikke anderledes. Men nu der er nogle forsvarsspillere, som ikke står i en fordelagtig situation for dem. det er rigtigt. Så hvad er det her lige pludselig? Det er en oplagtscoring. Korrekt. Så her, hvad er det nu, vi forhindrer? Det er et angreb. Det er et lovende angreb. Lige nøjagtigt. Promising attack. Og der siger vi faktisk, at så advarer vi spilleren. Det er fordi i CR5, der er de der høje bakker, de er ikke... Nej, men det er jo en vurdering. Det er jo der, du dømmer. Men jeg vil stadigvæk sige, at hvis man holder op i midten, og der er nogen længere nede, så siger vi et lovende angreb. For du kan ikke vurdere, hvor langt der går derned.